Bestråling af fødevarer. Vores problemstilling lyder: hvorfor anvendes stråling inden for fødevareindustrien? Vi vil gerne fortælle om, hvad er stråling og bestråling, bestråling af fødevarer, hvordan bestråles fødevarer, hvad sker der med bestrålet mad, vores forsøg, må man bestråle fødevarer i Danmark, hvor må man bestråle fødevarer, hvad taler for bestråling af fødevarer og hvad taler imod, og til sidst vores konklusion. Hvad er stråling og bestråling? I elektromagnetiske strålinger og i partikelstråling er der bølger, der bevæger sig gennem rummet. Elektromagnetiske stråling er en bølge af skibsvis magnetiske og elektriske felter, der bevæger sig gennem rummet. Elektromagnetiske bølger kan bevæge sig gennem det tomme rum. Stråling er udsendelse af partikler eller bølger, der kan f.eks. være lys eller sol. Den skiller mellem ioniserende stråling og ikke-ioniserende stråling, afhængig af hvor meget energi strålingen indeholder. Bestråling er, når man stråler noget, f.eks. krydderier. Bestråling af fødevarer. Det er gammastråling, der bliver brugt til at bestråle fødevarer. Gammastråling bruges til at slå bakterier, svamper og insekter i madvarer ihjel. Ved at slå skadedyrene ihjel forlænger man den tid, som maden kan holde sig, og det er ikke nødvendigt at smide så meget mad væk. I f.eks. varme lande sælges der mere bestrålet frugt end ubehandlet frugt, fordi der er mere nødvendigt der, fordi det rådner hurtigere i varme lande. Hvordan bestråler man mad? Først transporterer man det, der som skal bestråles, f.eks. krydderier, til en bestrålingsfacilitet. Så putter man det på en transportbånd, hvor det så bliver transporteret til en bestrålingskammer. Derinde alt maden bestråles af gammastrålinger. Bagefter kan maden holde sig i længere tid og blive transporteret til supermarkederne. Hvad sker der med bestrålet mad? Masser af undersøgelser har vist, at fødevarer ikke bliver radioaktive, når de bestråles, og der ikke ved bestrålingen dannes giftige stoffer i fødevarerne. Der kan dog være andre uønskede bivirkninger ved bestråling. Blandt andet vil der ofte ske et mindre tab af fødevarens proteinindhold. Eksempelvis vil der tabes op til 15% af C-vitaminet i kartofler. Ernæringseksperter mener dog ikke, at bestråling vil give anledning til ernæringsmæssige problemer. Ved bestråling af kød må man anvende en meget kraftig bestråling, hvis man vil slå alle sygdomsfremkaldende bakterier ihjel. Herved kan man komme til at ødelægge nogle af smagstofferne i kødet, så det kommer til at smage branket og harsk. Nogle fødevarer egner sig i øvrigt ikke til bestråling. Det gælder for eksempel tomater, som bestråling gør bløde, og fiskekød, som der bliver meget mørkt. Vores forsøg. Bliver en blomme selv radioaktiv? Vi vil bestråle en blomme og se, om den selv bliver radioaktiv. Vi stillede en blomme 1 mm fra en gammekilde og lod den stå i ca. 24 timer. Vi valgte en gammekilde på grund af det er de mest gennemtrængende strålingstyper. Da de 24 timer var gået, målte vi blommens stråling og baggrundsstråling med gargamøllerør. Strålingen var det samme som før den blev bestrålet, som efter den blev bestrålet. Det kan vi se, fordi gennemsnittet er 3 begge steder. Derfor kan vi konkludere, at blommen ikke er blevet radioaktiv selv, og den kun er blevet bestrålet. Må vi bestråle fødevarer i Danmark? I Danmark er det ikke tilladt at bestråle fødevarer. Lige nu er der kun givet tilladelse til at købe bestrålede krydderier og tørrede krydderurter fra andre lande. Når man har tilladt bestråling af krydderier, er det fordi det indeholder mange smådyr og mikroorganismer, der kan være sundhedsskadelige. Man kan ikke rense krydderierne uden at tabe smagen. Ved bestrålingen dræber man de uønskede organismer, samtidig med at krydderierne bevarer deres smag. Hvor må man bestråle mad? Flere EU-lande er på linje med Danmark, men i mange andre lande har man givet tilladelse til at bestråle af fødevarer. I 1992 var der 24 lande, der bestrålede mad. For eksempel blev det i 2008 lovligt at bestråle spinat og salat i USA. Det er nu også blevet tilladt at bestråle okse, svine og lammekød i USA, fordi man fandt dødelige E. coli bakterier i noget oksekød på over 1000 kg, som skulle bruges i en burgerkæde. Hvad taler for bestråling af fødevarer, og hvad taler imod? Ja til fødevarebestråling. Vitamintabet ved bestråling er meget mindre i forhold til det, der sker ved opbevaring og tilberedning af maden. Der er heller ikke påvist sundhedsskadelige virkninger af bestråling, og eventuelle bivirkninger er meget mindre end ved almindelig konservering. Man kan undgå en masse tilsætningsstoffer og konserveringsmidler. Man kan nedsætte det årlige antal af madforgiftninger meget.
nej til fødevarebestråling. Man nedsætter fødevarens vitaminindhold, smag og kvalitet, men man bør ikke gribe ind i de naturlige forædelsesprocesser, der foregår i naturen. Det er ikke godt, hvis man ikke kan se, om en vare er frisk eller flere dage gammel. Madforgiftning skal bekæmpes ved, at man hindrer bakterier i at inficere maden. Vores problemstilling var, hvorfor anvendes stråling inden for fødevareindustrien. Kort sagt bliver stråling brugt til at mindske madforgiftning og for at dræbe bakterier, så fødevaren kan holde sig i længere tid. Vi synes, at stråling skulle være lovligt i Danmark. Tak for jeres opmærksomhed.